Lukas, det ender 3-1 til hjemmebaneholdet HB Køge her. Hvad bliver det for en kamp, det her? Jeg synes først, at alle der er faktisk gode. Jeg synes, vi er gode med bolden. Jeg synes heller ikke, at vi giver så meget væk, end de to helt latterlige mål at give væk. Anden halvdel bliver lidt mere frem og tilbage. Vi skal jagte efter, som vi også kommer bagud 3-1. Jeg synes egentlig, først alder, der er vi bedre end dem. Anden halvdel der er det 50-50, og alligevel står man her og har tabt med 2 mål. Jo, bestemt. Jeg synes, vi kommer egentlig okay ud. Jeg synes, vi har god energi. Lidt ærgerligt, at vi lukker det tredje ind. Fordi 2-1, så kan vi stadig virkelig presse på. Når vi skal op og lave 3 for at vinde, så bliver det svært. Ikke? Men jeg synes egentlig, at energien er god. Det er klart, at det er lidt et hårdt slag, når man kommer bagud yderligere. Efter 20 minutter eller halvleg, så er det svært. Med det her resultat, Engel, så røber lidt længere ned igennem rækken af tabellen. Hvad skal vi kalde den her start indtil videre? For dårlig. Desværre. Jeg synes ikke, vi er skarpe nok i begge ender af banen. Men jeg er sikker på, at så snart vi kommer i gang, så skal vi nok også rykke derop af. Vi er ikke så nervøse for, men det er selvfølgelig frustrerende nu at stå her og så have tabt endnu en gang. Eller i hvert fald ikke have vundet. Så vi skal nok komme, men lige nu der er vi bare ikke gode nok.